tak, og tak for ordet. Det går så godt ude i kommunerne, hører vi. I hvert fald når kommunalbestyrelserne og borgmestrene selv skal sige det. På Frederiksberg, hvor vi kommer fra, der har de konservative, Venstre og Radikale netop lovet vælgerne herop til kommunalvalget, at kommuneskatten vil blive sat ned på niveau med Gentofte Kommunes. Det er jo en herlig ting. Desværre så hver gang kommuneskatten bliver sat ned, så det næste, der sker, det er, at der kommer en fyringsrunde, så sikkert som armen i kirken, i social- og sundhedsforvaltningen, hjemmehjælp og i hjemmesygeplejen. Det vil vi ikke finde os i Dansk Folkeparti. For indvandrere er det fint nok. Der er positiv særbehandling i Frederiksberg Kommune. 300 indvandrerkvinder fra boligkvarteret Stjernen kan således få gratis svømmeundervisning. Man lukker simpelthen en svømmehal af, så de kan få svømmeundervisning på sikker og tryg afstand af os andre. Kommunalbestyrelsen betaler. Derudover så er modersmålsundervisningen, som også generøst betales af kommunalbestyrelsen. Men er man ældre, syg eller handicappet, ser det lidt anderledes ud. Man har netop kørt busserne 14 og 15 i garage. Det berører en hel masse ældre borgere på Frederiksberg, for eksempel på Peter Bangs Vej og Fensensvej, hvor der er rigtig mange ældre boliger. Nu kan de stå i halve og hele timer og vente på 9A, og det er rigtig stort problem og til stor gene for mange af dem. Så er der en mand, som har en kræftsyg kone, som han har passet pænt de sidste 9 måneder. Nu er hun så terminalt syg, altså i den sidste periode, formentlig af sin cancersygdom. Der har han skulle slås med kommunens sagsbehandler, som har beskyldt ham for at have snydt, fordi hun mener, at han har fået for meget i plejevederlag de første 9 måneder, til trods for, at det altså er lovbestemt præcis, hvor meget han skal have. Og endelig så kunne man forleden aften med et valgborgermøde om handicappolitikken i Frederiksberg høre en kvinde fortælle, at hun i april måned havde fået bevilget en hjemmehjælp. Desværre var ordningen aldrig iværksat. Der var aldrig mødt nogen op. Men nu skal ordningen evalueres her i oktober måned, så det glæder hun så meget til, for at høre, hvordan det så var gået. Det vidste ikke. Er man psykisk udviklingshæmmet barn og ung i Frederiksberg Kommune, så kan man kigge langt efter sommerferietilbud. Sommerferien er lang for sådan nogle unge mennesker, og der er bare 0 tilbud til dem. Når tryghed angår, så går det rigtig fint på Frederiksberg, ifølge den konservative borgmester. Der er så trygt og fint på Frederiksberg. Desværre er der lige dette med indbrudsraten. På Frederiksberg er det netop steget med 36% fra forsommeren, men det går alligevel så fint. Og når Store A ikke er nede i Syrien og slås, så hæver han også og hænger ud på Frederiksberg sammen med sin bror Lille A og plaffer løs efter andre religiøse gangstere midt om eftermiddagen, når børnefamilierne er på vej hjem eller på vej i fritidsklub osv. Efter politireformen, der har vi desværre mistet vores lokale politistation, så nu har vi 2 politibetjente, der sidder og gemmer sig på en første sal over på Peter Bangs Vej. Der er ingen, der nogensinde ser dem. Man hører ikke, hvad de laver, og i det hele taget en rigtig ked af det. Så er der brug for Dansk Folkeparti ude i kommunalbestyrelserne? Ja, det er der. Okay.